Er du til vilde naturoplevelser i den danske natur, så skal du tage med en tur i Tofte Skov. Efter en lang dag ved Østkystens badestrand, så er det nu blevet tid til en tur i skoven. Det er fuldstændig vanvittigt. 17,5 meter. Vi står i toppen af tårnet. Udsigt over Lille Vildmose. Nordvesteuropas største højmoseflade. Måske se kronvildet. Måske møde vildsvinene. Alt sammen, hvis man tager med på en guided tur. Hver tirsdag, hver torsdag aften, igennem sommerperioden, der kører vi fra Lille Vildmosecenteret. Så gå ind på centerets hjemmeside, book din tur og tag med til trætoppene.